Hej folkens, det er Søren her. I dag skal vi lære at optage skærmaktivitet med VLC Media Player. Start med at åbne programmet VLC Media Player, og oppe i toppen er der en menu. Gå ind under Media og vælg Optage enhed. Når du så har trykket på den, så skal du vælge Desktop under Optage tilstand, fordi ellers optager du ikke i skrivebord. Så skal du sætte dine frames per second eller billeder af sekundet op til 30 cirka, så det er en nogenlunde flydende video. Så i stedet for at trykke afspil, skulle du vælge Convert, hvis du lige nåede at se det. Og så skal du have valgt en videoprofil, der passer til den video, du vil lave. Og sidst men ikke mindst, skal du vælge en destination og et filnavn til din video. Jeg kalder bare lige den her test. Bum. Sådan der. Og så er du faktisk klar til at trykke start og optage. Værsgo, god fornøjelse. Håber det virker. Hej hej.